Kan en bubbebjørn tale uden at bruge munden? Og hvorfor snyder filmholdet os i Tiger King? Og hvilken fejl har Rasmus Brohave fundet i Klovn? Se videoen helt til ende og få svaret og hold rigtig godt øje, for måske er din kommentar med i videoen. Men før vi går i gang, så abonner lige på kanalen, inden den onde Mr. Burns sender hunden efter dig. Release the hound. Den er en af de mest elskede amerikanske sitcoms nogensinde, og med sine 236 afsnit er det selvfølgelig nærmest uundgåeligt, at der ikke også er fejl i denne serie. Men den fejl, som vi har fundet, er lidt sjov, fordi vidste du, at næsten alle afsnit er filmet foran et live publikum i et studie? Det vil sige, at alle venners lejligheder og den berømte kaffebar er bygget fuldstændig fra bunden på et filmsæt. Og selvom filmholdet forsøger at skabe illusionen om, at de her berømte steder findes i virkeligheden, så er der altså et tidspunkt i sæson 2, hvor den fjerde mur bliver brudt, og man kan se, at scenen er optaget på et filmsæt. Vi befinder os nemlig i Chandler og Joeys lejlighed, hvor de spiller bordfodbold, og her kan man altså se, at væggen til lejligheden slutter, og produktionen bagved bliver synlig. De fleste karakterer i The Simpsons er gule, og det er fordi skaberne bag serien gerne ville have, at deres tegneserie skulle stikke ud, når man så dem på tv. Indtil 1989, hvor serien startede, havde de fleste tegnefilm eller tegneserier med mennesker i hovedrollerne, nemlig naturlige hudfarver. Men selvom de fleste karakterer i The Simpsons er gule, så er der nogle få karakterer, der skiller sig ud, og en af de karakterer er Homers gode ven, Carl. Men når de fleste karakterer er gule, så kan det åbenbart være lidt svært at huske, at enkelte figurer skiller sig ud. Carls hudfarve skifter nemlig til gul flere gange i løbet af serien. Se for eksempel her, hvor han sidder i baren med resten af slænget. Eller her, hvor han står blandt tilskuere, mens Homer holder en tale. Så skriv lige DOW i kommentarfeltet til skaberne bag The Simpsons. Stop! Den næste fejl på denne liste har vi fået indsendt af selveste Rasmus Brohave, for når det kommer til komedieserien Klovn, så er han lidt af en ekspert. Jeg hjælper dig hele vejen igennem, og bare benægt, benægt, benægt. I sæson 3 er Kasper gået for Iben og er flyttet på et hotel, og her kommer Frank og besøger ham, og imens de sidder i baren og bestiller drinks, så går der altså lidt kluder i deres drikkevarer. Når man optager et afsnit til en serie, så bruger man som oftest flere takes for at få de helt rigtige følelser frem, og for at de rigtige replikker bliver sagt. Men her har de altså lige glemt at sætte glasene på plads, efter scenen skulle startes forfra. Se for eksempel, hvordan Frank drikker et glas rosévin, inden det bliver serveret til ham. Eller hvordan Kasper skifter mellem at drikke øl og whisky. Så er det klart. Skål på den. I Game of Thrones er valyrisk stål et af de stærkeste materialer, der findes i hele Westeros, og det er 7 riger. Hvis man derfor skal have et sværd, der kan slå selv den ondeste White Walker ihjel, så skal man altså have et sværd lavet af valyrisk stål. Og sådan et sværd har Jon Snow. You know nothing, Jon Snow. I afsnittet Battle of the Bastards er Jon Snow klar til kamp for at vinde Winterfell tilbage, og her ser vi ham derfor i fuld udrustning med både brynje, støvler og sit sværd i valyrisk stål. Men selvom valyrisk stål skulle forestille at være det her hårde materiale, der kan holde sin skarphed for evigt, så er der altså et klip i den her episode, der fuldstændig bryder illusionen. Når Jon Snow hopper op på sin hest for at komme sin bror til undsætning, kan man nemlig se, at hans sværd er lavet af gummi. Når man kæmper med våben i film og tv-serier, så bruger man nemlig ofte attrapvåben, der er lavet af blødere materialer, så man ikke lige pludselig kommer til at hakke nogens arme af under optagelserne. Just a flesh wound. Og det bliver altså helt tydeligt her, hvor Jon Snow går klar til kamp. Siden 1977, hvor den første film om Star Wars udkom, har universet udviklet sig til en decideret franchise med både film, computerspil, Lego-samlesæt, bøger og serier. The Mandalorian er en del af dette franchise, og da serien udkom på Disney Plus i 2019, fik den især ros for sine banebrydende teknologi og flotte kostymer. Det er derfor også sjovt, at det netop er et kostyme, denne fejl skal handle om. For i en scene i serien, hvor dusørjægeren Mando skal træne en blurk for at ride på den, sker der en lille fejl med hans skulderplader. Hvis du kigger rigtig godt med, kan du nemlig se, at hans skulderplade i skinnende Beskar skifter skulder i løbet af scenen. Badehotellet
Badehotellet er en af de mest populære serier på dansk tv, og serien handler om Andersens lille badehotel og begynder i sommeren 1928, hvor den følger hotellets gæster, der vender op og ned på hverdagen for hotellets medarbejdere. Serien skaber et ret præcist billede af Danmark og hvordan det så ud i første halvdel af 1900-tallet, men i sæson 7 er der altså sket en lille fejl. Sæson 7 starter nemlig i sommer 1940, altså under 2. verdenskrig, og her synger herr Weisse en munter sang ved klaveret i sæsonens første afsnit. Problemet er bare, at herr Weisse ifølge en ekspert ikke burde kende sangen på daværende tidspunkt. Sangen er nemlig Leo Mathisens Take It Easy, der var et kæmpe jazzhit under 2. verdenskrig. Men sangen blev altså først indspillet i 1941, altså et år efter at herr Weisse spiller og synger den på badehotellet i den danske provins. I vores tidligere video om fejl i tv-serier snakkede vi om zombieserien The Walking Dead. Og her brugte vi klip fra sæson 1, hvor en skarp seer opdagede en sjov fejl i baggrunden. Fordi i en scene, hvor hovedpersonen Rick rider ind til byen, bliver han nemlig stoppet af en horde af zombier. Og først skal vi lige sige, at zombierne i The Walking Dead altså er nogle af de bedste zombier på skærmen overhovedet. Zombie-make-up'en tager nemlig omkring 1,5 time at lægge, og der bliver brugt omkring 95 liter falsk blod i hver episode for at gøre zombierne så frygtindgydende som muligt. Derfor brød det også fuldstændig illusionen, når Rick bliver stoppet af en horde, hvor en zombie i baggrunden trækker sig tilbage for at tage en tår væske. Så skriv lige tak for kaffe til den tørstige zombie. En af de mest sete serier under den første coronanedlukning var uden tvivl Tiger King, hvor vi følger den farverige Joe Exotic i hans kamp mod sin nemesis, Carol Baskin. Tiger King er en dokumentarserie, og det er derfor en serie, der tager udgangspunkt i virkelige historier og virkelige mennesker i modsætning til fiktionsserier, der bygger på et opdigtet manuskript, og fordi man ikke nødvendigvis kan tage scenerne om, så bliver filmholdet nogle gange nødt til at være kreativ. I sæson 1 har filmholdet bag Tiger King dog lavet en lille sjov fejl i deres dramatisering af en begivenhed i serien. Joe Exotic fortæller nemlig historien om dengang han lejede en helikopter og fløj over Carol Baskins Tiger Park. Mens han fortæller, ser man skyggen fra en helikopter, der letter fra jorden, og lyden fra en helikopter, der kører i baggrunden. Der er bare lige det, at videoen, der kører hen over fortællingen, er fra et lille privatfly, og er altså ikke en helikopter, som de ellers ville have os til at tro. Tilbage i 2017 blev millioner af mennesker verden over bit af Netflix-serien Riverdale, der følger de unge teenager Archie, Jughead, Veronica og Betty på Riverdale High School. Serien er baseret på figurerne fra den amerikanske tegneserie om Archie, og mens de unge venner forsøger at navigere mellem romantik, skole og familie, så bliver de viklet ind i mørke mysterier i byen. Et af de mysterier er en mystisk taske med penge, der ender hos Veronicas mor, Hermione Lodger. Ikke kun fordi tasken med penge i sig selv er mystisk, men fordi der er en fejl på de penge, der ligger i tasken. Under de rigtige pengesedler gemmer der nemlig en bunke falske penge, hvor der står trygt Motion Picture Use Only, altså kun til brug i spillefilm i stedet for United States of America, som der burde stå på pengesedlerne. Bubbybjørnene var en af de første Disney-animationsserier, der nogensinde er lavet, og den banede vej for alle de Disney-serier, vi kender og elsker i dag, nemlig Luftens Helte, Phineas og Ferb og Løvernes Garde. Men okay, Bubbybjørnene er en gammel serie og var faktisk også lidt af et sats tilbage i 80'erne. For hvor Disney indtil nu kun havde lavet animationsfilm og kortfilm, hvor animationsprocessen var virkelig lang og tidskrævende, så lagde Bubbybjørnene vejen for en mere tidsbesparende animationsstil, der passede med produktionsplanerne i tv. Det betød derfor, at animatorerne ofte var under tidspres, når de skulle tegne afsnit til Bubbybjørnene, og derfor blev nogle af animationerne simpelthen sparet væk for at nå deres deadlines i tv. Det kan man for eksempel se her, hvor Bibi flyver skrigende igennem luften, mens hendes mund slet ikke bevæger sig. Men noget, der til gengæld bevæger sig, er abonner-knappen lige bag træet, så abonner lige på kanalen her, klask et like afsted, og så tjek vores merch ud i beskrivelsen. Vi ses i næste video.